Jamen, jeg synes, der er behov for en ny hotel- og restaurantskole, fordi jeg synes, det er vigtigt at holde sig med tiden og gå i den rigtige retning. Vi har nok behov for generelt at revidere sådan hele kokke- og tjenerfaget og den måde, vi uddanner unge kokke og tjenere på. Så jeg tror, at en ny skole og de rammer omkring det kunne blive endnu mere fantastisk med en ny skole. Vi er jo i en meget unik situation i Danmark lige nu. Vi er i helt toppen af gastronomien på alle mulige verdensranglister, og det vælter med Michelin-stjerner i det danske land. Så vi er i en unik situation, og desto mere er det måske vigtigere nu end nogensinde før at få opdateret de her grunduddannelser og få bygget nogle faciliteter og investere i det, som vi i fremtiden også kan sikre, at der kommer nogle generationer, som kan løfte den her gastronomiske arv. Og det har skolen jo også en stor opgave foran sig for.